Velkommen til Thorseng. Thorseng Nature Resort. Det er simpelthen med henblik på at få lagt noget mere fokus ind på at lave nogle gode pakker, nogle gode muligheder for nogle oplevelser hernede i form af lydeterapi, Mama Wellness, som vi laver, og så laver vi sådan nogle winter retreats eller nogle naturterapi, hvor vi kommer ud i skoven og kombinerer det her med at være indenfor i varmen og nogle træningsøvelser eventuelt, eller bare velvære, og så ude i det kølige, som det er på den her årstid. Det kunne være en kombination med noget vinterbadning, alle mulige spændende ting, som naturen ikke kan understøtte med. Glamping, det er sådan et nyt begreb herhjemme, som vi sådan har fået ret meget fokus på herhjemme i Danmark. Glamping, det er glamourøs camping, det vil sige sådan eksklusivt, luksuriøst camping, ved at kombinere det med vores wellnesscenter her. Så det vil sige, at vi kalder det wellness glamping. Glamping, det er altså med dobbeltsenge, altså opredte senge. Der er gulvtæppe, der er vinkøleskab, der er strøm til at lade sin telefon, hvis man skal have den med ud i naturen. Og så er man sådan løftet op på nogle plateauer. Nogle plateauer, der er man næsten 1,5-2 meter op i luften. Andre plateauer, der er man sådan svævende lige hen over engen. Det er det ene produkt, det er vores Luxury Suites. Det andet produkt, vi har, det er det, vi kalder Tree Tents. Og Tree Tents, det er nogle 2-personers telte, som hænger i træerne.